I denne video skal vi bevise A0-formen, som hedder A0 er lige med y gange, og så en brøkstreg 1 minus 1 plus r i minus inda, divideret med r. For at komme i gang med bevise, starter vi med at lave en tidslinje, hvor vi skriver vores A0-værdi her. Så har vi nogle ydelser, og når man tager ydelserne og regner frem med renters rente, så får man AN-formen. Men hvis man tager AN, som er et beløb, og bruger kapital tilbageskrivningsformen fra AN til A0, så kan man kapital tilbageskrivningsformen er K0 er lige med KN gange 1 plus R i minus inda. Altså fremtidsværdien kalder vi så for AN, og nutidsværdien kalder vi så for A0. Og så kan vi så skrive det op, så vi får, at A0 er lige med AN gange 1 plus R i minus inda. Så kan vi, når vi skal bevise A0, så må man gerne bruge AN-formlen. Så jeg gør det, at jeg sætter AN-formlen ind, som hedder y divideret med 1 minus 1, 1 plus r i inda minus 1 over r. Så det, der står her, er an. Så siger vi gange, og så har vi 1 plus r i minus inda. Så begynder udtrykket jo at se lidt stort ud, men reelt har vi jo en brøk her, hvor der er to ting, der bliver trukket fra hinanden, divideret med et tal. Så hvis man tager noget formelhjælp herovre, så er det jo faktisk a minus b delt med c gange med d. Og for det første, hvis man skal gange en brøk med et tal, så skal man gange op i tælleren. Så det her giver jo a minus b gange d divideret med c. Altså, jeg ganger det op i tælleren og sætter en parentes rundt om hele tælleren. Jeg laver brøk. Jeg sætter den store parentes om det her, og så får jeg 1 plus r i inda minus 1 gange 1 plus r i minus inda over r. Så nu har jeg gjort det her. Og så kan man jo sige det på den måde, at når jeg så skal gange ind i en parentes, så skal jeg jo sige d gange det led og d gange det led her. Altså den gange den minus den gange den. Så jeg skriver her, at A0 er lige med y og så en brøkstreg. Og så ganger jeg de her to tal sammen. Altså 1 plus r i inda gange 1 plus r i minus inda minus 1 gange minus 1 gange den. Det giver det her. 1 plus r i minus inda over r. Så jeg har ganget ind i parenteserne nu, og nu vil jeg så se på en potensregneregel. Fordi hvis jeg har to potenser ganget sammen, så siger jeg jo for eksempel, hvis jeg tager x i inda gange x i inda, det er x i m plus n. Altså skal jeg lægge eksponenterne sammen, når jeg kigger eller ganger sammen her. Så det gør jeg lige først. Og så får jeg jo 1 plus r i n minus n. Fordi når jeg siger n plus minus n, det giver jo så minus. Minus og gange med 1 behøver jeg jo ikke at skrive. Så der står 1 plus r i minus inda. Så har vi en potensregneregel mere, der hedder, at x i 0 er lige med 1. Fordi når jeg tager n minus n, det giver 0. Og der er en regel, der siger, at alt opløftet i 0 er 1. Så når jeg skriver min a0 her, så får jeg at y. Så 1 plus r i 0, det giver jo et 1-tal minus 1 plus r i minus inda over r. Og hermed har jeg bevist formen for A0. Og A0-formen, det er enten gældsformen eller også nutidsværdiformen, alt efter hvordan det er.
Den bruges, når man for eksempel skal ned og låne til en ny BMW, eller en Audi, eller hvad man har lyst til at låne. Så ser man på de penge, man låner, hvor meget skal det betales, til hvilke rente og hvor mange terminer. Men A0-formen kan også bruges, når man snart går på pension, og ser på, at man har sparet x antal kroner op, hvor meget kan man så få i pension over de næste 10 år. Så det var lidt om beviset for A0.